Hej, jeg hedder Jens Ole Henriksen med dobbelt Ø, og som I også kan se, har jeg lige været ude for et cykelstyrt. Men velkommen til mit lille program. Vi har fundet en spændende time her. Prøv at komme herover og kigge på kameramand. Prøv at gå lidt tættere på. Lidt tættere. Sådan. Kan du se den, kameramand? Prøv at kigge på mig. Kan du se den? Kan du se den? Du kan godt se den. Okay. Prøv at se, det der er så fascinerende, det er, at der faktisk ikke bare er én diamant i den, men der er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 diamantstykker i den. Men når man minder den, sådan der, så får man kun for helvede. Jeg kan ikke tage den. Så får man kun én diamant. Det er det, der er så fascinerende. Det er fordi, at hvis man bruger den forkerte pakke, så kan man misforstå sit syn. Og velkommen til Punkten her igen. Som I nok kan se, så har vi fået en fantastisk fin intro. Ja, men... Yay! Alexander har lavet den, og nej, jeg er ikke kommet ud for noget cykelstyrt, så stadig lige så stort, som jeg plejer. Så du er lige så grim, som du altid plejer. Jeg har sine af alle, jeg har bare fået svært. Jeg skal lige den selv, og... Ja, prøv en 2 sekunder. Ui, sådan der. Ja. Hvordan var det lige, du så ud? Jeg skal lige forstå det igen. Hvad? Tag lige hovedet på igen. Sådan er det så, men jeg ser ikke ud som om, jeg lige har været ufattelig. Jeg er nemlig lige så smukt til det. Ja, hvis du tager mit hoved på. Nå. Au. Men i den her tid skal vi ikke rigtig lave andet end lille og bare nyde det hele. Altså bare sådan kigge på den der. Okay, vil I se noget sejt? Prøv at kigge på mig. Prøv at kigge på mig. Okay, skal I se noget der? Skal I se magi? Skal I se magi? LOL! Vent, jeg skal op på den anden side, tror jeg ikke. Så det er på den der sang, You will survive! Overlever. Du dør. Skal lige have noget. Nå. Nok, ja. Men ja, der var alligevel ikke nogen, der kunne lide ham. Nå, videre! Er du stadig? Nej. Nej, du må ikke komme og genfølge mig nu. Du må ikke komme og jeg har sådan noget, der hernede, jeg vil sådan det sidst. Sådan der. Der er vi toppen. Så. Jeg følte verden gik jeg lige op. Prøv at forklare, hvad det sker. Alt. Altså prøv at forklare. Ja, vi har filmet den her video før. Indtil jeg fandt ud af, at jeg ikke filmede. Jeg filmede, men der gik en masse ting galt. For eksempel kunne man ikke købe menuen. Ja. Nå, det er ikke vigtigt. Hvad der er vigtigt er, at jeg lige skal få sat en timer, så jeg ved, hvor lang tid vi har filmet. Sådan der. Ja, jeg tror bare, vi går i gang. Så bare det går i gang. Kør bare. Godt se, at vi har filmet der før, fordi jeg stadig mine ting. Sorry. Ja, jeg er ikke plus. Det er fedt. Så. Og det er væk. Så går vi bare ud. Det giver ikke godt mening. Dias! Ja! Ja, men der er 8 dias. Ja, så fik jeg... Benny, hvor mange dias var det, du fik? 10 ud af 4. Jeg har lige mindet 8, jeg fik 25. Det var hullet, ja. Tydeligvis. Men jeg ikke højt på 3 eller sådan. Shit. Oh my god. Nå. Der var intet lige sket der i den der korte pause, der bare ikke fandt sted. Ja, der er sådan noget. Hvorfor hyggede jeg i det her? Det er en anden sekund, ikke? Jeg ved ikke, hvor lang tid det er. Men det var vi nok slet ikke.
Ja, level 300. Nej, det var 353 i mining. Jeg ved ikke, hvad Nej. jeg ved ikke lidt. Jeg elsker det nu. Hvor er det nu, vi har den fra? Det er fra ham der Ude eller sådan noget. Jeg kan ikke helt huske, hvad han hedder. Ja. Ham der skal nå hen til kæresten med Thailand. Nå, jo, det er rigtigt. Nej, jeg kan ikke huske, hvad han hedder. Så jeg ikke griner. Jeg har aldrig haft nogen gode muligheder. Det er ikke, hvad du laver. Det er virkelig klamt. Hvad? Hvad er det, du laver? Jeg miner. Nej, det gør jeg ikke. Eller? På min skærm, der er altså helt anderledes. Jeg har stadig skærmdækning på det. Fedt. Men det er fordi, at du kan kun se sort, ikke? Nej, jeg kan se et redigeringsprogram, hvor vi gang med at redigere alt muligt intro. Nej, det er fordi, at hvis man kan stå på fullscreen, så kan du ikke se det. Er du syg, men var det virkelig så kompliceret? Hvad? Var det virkelig så kompliceret? Det ser sådan kompliceret ud. Kan du se introen, der ikke om det er redigeret? Ja, sådan der ser det ud. Kan du se de her små prikke imellem teksten? Det kan jeg faktisk ikke. Nej, men inde i redigeringsprogrammet, kan du ikke se sådan små diamantformede-agtige prikker? Nej, jeg røg ikke lige ned i lava. Jeg mistede overraskende lidt liv af det. Nå. Vi mangler bare videre. Så intet er sket. Der er sket lige noget, det skete. It was so bad. You just want... Og jeg var til at bruge super i det her. Og jeg kan bruge Super Break om 4 sekunder. Og nu kan jeg også bruge Super Break, og jeg går lige lidt længere frem for at tjekke, om det kan med gravel, så jeg går ud til med gravel. Vi bruger Super Break om 9. Yeah. Seriøst? Kommer der dirt? Really? Yeah. Yeah. Hvad er det her? Så har vi også det der kul. Så hvorfor vi har kul, om vi har en automatisk kulfarm, så er det nok fordi vi skal sælge det. Sælger det. Det skal bare sælges. Ej, jeg er ikke plads. Sælge det der kul, vi laver. Det mener jeg ikke sælge. Jamen, du kan sælge 3, du ved. Arbejde det samme. I alverden blev det af. Og så... Det er det. Nej! Hvad? Jeg lavede den samme fejl som dig, men så kan jeg sådan pickaxe ned i lav. Det er sådan noget, ikke? Jo. Jeg vil smide nogle ting ud af en pickaxe i hånden, og så kommer jeg til at trykke på Q. Det er sådan noget, ikke? Men for at det er håbet, det er lækkert, så jeg prøver at se, om jeg har noget med. Der var overraskende langt ud. Jeg tænkte sådan, nej! Jeg tager også lige lidt mere med Sunjoy her. Ikke god. Sunjoy Raspberry. Heldigvis er det penge nok til at... Vi køber vores enchant, fordi vi er seje. Ej, det er ret noobet på en eller anden måde. Ja, men vi har penge til det. Det er det, der er fejl. Det er også sejt. Det er sejt. Vi har penge til... Ej, jeg skal lige have en pickaxe. Er det ikke en pickaxe? Ja, men der er en deer pickaxe lige her. Jeg har lige fået penge. Først er faktisk en træpickaxe, Unbreaking 1, Fortune 1 og Efficiency 1. Jeg har lige manglet 4 dancing. Jeg fik 10. Hvad? Nå, ved du, der kunne lige komme i tanke, om jeg er stadig lidt svær. Okay, jeg har fået en deal. Hvad? Ja. Ja. Du skylder mig 2.000. Jesus Christ, jeg brugte mange penge. 10, 12. Det giver 18. Jo, det giver faktisk ret god mening, det der. det er ikke engang løgn. Det er fordi, du ved, at jeg havde 20.000, ikke? Ja, jeg låner dig 2.000 eller sådan noget, ikke? Ej, du lånte mig 2.000. Du gav mig 2.000. Nej, jeg lånte dig.
Du sagde, jeg skulle lige til at forhandle en, og så sagde du, ja, godt, giv det 2.000. Jeg næste give simpelthen at låne, okay? Jeg venter til at Det siger det bedre. og så skal jeg købe en charm. 5.000, 5.000 og 2.000, ikke? Det giver 12.000. Og 6.000 tilbage. Ja, det mener jeg. You just want Jeg fandt en Bugatti-spor. Der er is. Nej, det var det ikke. der de altså nej. Nope. Det var bare et jern. Så tror jeg lige, at jeg lægger mine ting på plads. Isa. Jeg vil lige kalde en Bugatti-spor for det. Hvad betyder Bugatti selv? Det betyder noget klart på latinsk, så er det ikke meget, jeg har sagt det. Nej, seriøst, hvad betyder Bugatti? Jeg tror ikke, det er en til at sige Bugatti, fordi jeg så, der var en eller anden, der hedder noget P, og så er det sådan. Bugatti. Ej, jeg har fundet en Bugatti-spor. Hvad er det? Det er noget æg. Hvad skal det sige? Okay. Ej, okay, det er faktisk ikke så slemt, at jeg lige mistede min pickaxe, fordi jeg er jeg fik 4 svin. bare heldig. Men ellers så plejer jeg ikke at finde yes. Nej, det er fordi jeg aldrig mener. Det er også Det det. er den type, der finder 4 svin. Jeg tror ikke, du skal regne med. Take me to church. Eller er det måske bare i dag, ikke? Bare i dag, og jeg ikke kan finde skide nogen spil. Måske er det også lige, hvor du har regnet 2.000. Jeg tror, det giver ordentligt shit. Så jeg plejer altid at lige, jeg synes, det er så pisse noget af lige, men altså, inden går ind i det, så Det irriterer mig hele tiden, glemmer at sætte nogle ting ned i en kiste. Så. Så. Så, nej, så, ja. Yeah! Teleport. Er det dig, der sætter guld ned i en kiste? Jeg har købt det bare, det hedder Minecraft. Er det dig, der sætter guld ned i en kiste? Hvad? Det er løgn! Ja, jeg har sat jern og guld i... Oh my god! Jeg gør en ting, så glemmer jeg en ting, går ned, og så tror jeg har gjort den ting, så går jeg op igen, og så finder jeg ikke har gjort den ting. Så... Men du ved godt, det der guld der og det jern der, det er måske det. Okay. Jeg sætter også lige 25 stykker i. Jeg har lige sat dit guld og det der i samme kiste, så vi kommer til at forveksle. Ja, sådan der. You just want money. Oh yeah, money! Man tjener mange penge på en lige. Hvorfor har du aldrig fortalt det før? Jeg har også fortalt dig, men du lytter aldrig. Det lyder meget rigtigt. Jeg gider ikke, at min den vej ligger. Så nok den der vej. Ja, jeg ved hvad det kan. Jeg kan altid sige, Really? Really? Okay, vi lige høre historien, hvorfor jeg fik noget hende. Det var fordi, at der var en, hun hedder også i skæbnet, ikke? Det er herinde. Og hun havde så hjerner, og så sagde hun, de her, det smider altså for sjov, ikke? Og så sagde hun, at det gør ikke noget, ikke? Og så synes jeg, det var så. Så gik jeg hjem, alle fandt mig lige. Jeg sagde lige sådan til alle, skal jeg lave noget de her om det? Og de siger, nej, det skal jeg ikke. Nej, men altså, jeg tænker bare sådan, det er jo ikke noget sjovt i at få det hele. Hvad? Det er jo ikke sjovt at få det hele. Det ville være rart. Jeg ved godt, men det er jo ikke sjovt, altså du skal føle den der oplevelse, den glædefølelse af fire, at være nede og mine i flere timer, ikke finde en skid, så føler du bare, fire, og det bare. Kan hun ikke nu? Vil du ødelægge det for hende, Benjamin? Og så er den kun have den. Det er ikke engang sjovt, Benjamin. Nogen kan bruge Benjamin, det har været noget. Lige præcis. Ej, ved I hvad, der er underligt? Det er altid, når jeg skal filme eller et eller andet sammen med Alexander. Ja, der gør det igen. Jeg kalder aldrig ikke for det, Alexander. Men filme, så...
Kan jeg ikke til dig? Jeg ved ikke. Eller? Ja, baby, ja. Klar til at følge med for alle de her. Når jeg finder så bare altid. Det er nemmere Altså, man tænker ikke over, at nogen gør det, men når man så ser videoen, så tænker jeg, ser jeg virkelig det? Ser jeg virkelig det? Er det mig, eller er det bare en duplikator eller noget? Er det virkelig mig? Er det mig, der siger det? Hvad er det mig? You just want... Ja, ikke. Ej, hvor har jeg bare ikke plads med. Der er masser af plads. Jeg har virkelig ikke plads. Jeg tror, den næste slags år, jeg sidder inde i, det har jeg ikke plads til. Det er lidt surt, fordi det er lige over lave. Ej, okay, jeg har ikke plads til det. Ej, det er bedst nu. Skal jeg ikke? Det tager svært lang tid. Det skal gøres. Og jeg ikke på at tænke helt smart. Jeg skal lige fylde det her hul ud, fordi jeg kan ikke lide det. Det ved jeg ikke, du lærer. Jeg skal lige udfylde det her hul. Du kan det. Ja, ja. Prøv at tænke klam her. Det gør det. Gør det bare, baby? Ja, jeg dør ikke. Du dør ikke? Nej. Du gør det! Ja, Tillykke, du gamle. Du gjorde det sgu. Nå, jeg tror bare, jeg går tilbage og miner. Jeg tror faktisk også, vi skal til at afslutte den her episode, faktisk. Skal vi... Ej, jeg skal lige gå til jer. Don't move. I'll kill you. Yep. Så ringer min alarm, og det Jeg må lige melde sig ud til. Så kan jeg lige se alle Mr. Tanks. Aha. Så ser jeg bare lige mine ting, imens du lige bliver klar. Så. Ja, du giver mig en gear, jeg giver det lidt svært, okay? Hvad? Jeg mangler stadig give dig lidt svært. Jeg vil have den bil. Hvad? Så er du min sprog. I spawn. Ja, så kan den der kat der komme og... Ja, jeg skal lige se et klip af en kat, der kom for at stjæle mine ting. Det kommer her. Og jeg vil lave den. Jeg har jo ikke plads. Okay, I skal give mig alt sammen. Det gør jeg ikke, der 4 stacks. Okay, Det var så dumt, altså. Jeg fatter virkelig ikke, hvordan en kat kan stjæle. Altså, jeg beskylder Benjamin for det. Den der diamantkat der, ikke? Den skaber altså... Den skaber ikke venskaber. okay, det er klart. Ja. Hvor er det svært? Jeg har lige taget det. Ja, det har jeg ikke. Det har du ikke. Jeg så det bare sådan... Men hvis det var fanden. Jeg ved godt, du har det til. Du skal ikke spille dum. Nej, jeg tror, jeg ser ikke ham. Hvad? Spider-Man. Åh, hvor er det lige på det. Tak.
Har du ikke det svar? Jo. Okay, godt. Så skal vi hjem og afslutte den her. Ja. Gør vi sgu. Det siger jeg, vi gør det. Vi gør det nu. Ja, vi gør det. Lige om lidt. Skynd os. Kan vi aim this shot? Ui! Ja. Aimed. Jeg håber, I er nede ved Thorn. Og jeg tror bare, jeg har at sige, at vi ses.